alle sammen. Velkommen til en ny chilismagning her på Chili Claus Clausen. I dag der skal vi smage en habanero, den tredje stærkeste i verden. Og vi er Patty, Mikkel, Stokke, mig, Fætter og Gulle. Klar, drenge? Ja. 1, 2, 3, nu! Nej. Det er 5 for fuldt. En god dreng. Kæft, den er stærk. Og som I nok kan se, så har vi lige noget mælk på den her. Nu kommer food. Fuck, den er stærk. Fuck, den er stærk. Lad mig. Fuck, det går an. Aldrig spise det her. Aldrig. Det er fandme noget slemt lort. Ikke spise habanero. Det var da så skidt. Det brænder på mine læber. Fuck, det er sjovt det her. Så får du sprøj på din egen. Det er fandme hårdt, det her. Mega stærk. Benji. For helvede. Han er allerede færdig med det. Nu brænder det her. Hallo, prøv at se min mand, Stokke. Hallo. Min halsen brænder. Ring ikke røg i øjnene. Nej, lad være med at røge i øjnene. I skal lade være. Hej. Okay. Jeg vil lige give jer et råd til jer. Habanero, den skal I ikke. Nej, lad være. Lad være! Lad være! Heller ikke tage ned i anlægget, der er lige. Nu er der med. Okay, drenge. Husk på. Er det sammen? Ja. Okay, husk på. Den skal bare. Lad være med jalapeno. Sidst. Eller jalapeno. Fuck det nu hedder. Nu er habanero. Ja, det er fandme godt. Fuck, jeg har snart ikke mere. Men tak fordi I så med. Hey, hvad så derude? Vi har lige smagt på habanero. Don't eat that chili. No. Og den var pænt stærk. Vi vil lige have nogle kommentarer. Jeg har en kommentar. Det er nok noget af det værste. Den værste oplevelse, jeg nogensinde har fået. Det er cirka en kvarter siden båden nu. Ja.
lad være. Lad være med at spise det der lort. Patty, din kommentar. Han er pisse stærk. Stærk. Mikkel. Han er pisse stærk her. Stokke. Stokke lige ind i billedet. Ja, den stinker. Fuck, jeg hader chili nu. Jeg spiser det aldrig mere. Og Gulle. Don't eat the chili shit. spise det der lort, mand. Okay, det var alt for Chili Claus Clausen for den her gang. Vi har næste gang, der hedder det en Ghost. ghost. Vi tager næste gang. Det bliver nok om en uges tid eller sådan noget, og Når jeg får smøren det væk. bliver fucking røv. Lad mig Og sige vi så, det er lever den den anden virkelig stærkeste i tør verden, det af er ghost. Vi ses du. Hej!